sådan som tingene hænger sammen nu, og sådan som værker og oplevelser bliver udviklet, så forstærker digitale og papirbårne medier hinanden. Det var for mig meget bekræftende, at man med nye idéer og nye tiltag kan hjælpe mennesker, hvor der ellers egentlig ikke fandtes behandling. Hvis du har en bestemt type data, hvordan kan du forvente, at de her algoritmer virker? Hvilke algoritmer er bedst? Kan vi tune lidt på dem og få et endnu bedre resultat? Så det her bidrag vil være rigtig stort i min verden. Vores forskning kan bruges til at hurtigere og billigere bestemme jordegenskaber, der kan sige noget om jordens sårbarhed over for forurening. Jeg er dybt fascineret af, hvordan de her markeder er organiseret, og alle de aktører, der nogle gange er aktive på de her markeder, hvordan de agerer, og prøve at forstå det, hvor meget vi egentlig kan sige på baggrund af den data, vi nogle gange har til rådighed. Jeg blev da selvfølgelig glad. Og det giver jo bare endnu mere blod på tanden. At der er nogen, der har vurderet, at min forskning har været super vigtig. Det er en meget, meget stor ære at få den form for anerkendelse. Det er helt klart en meget stor motivationsfaktor til at fortsætte med det.